Velkommen til denne guidede meditation for adopterede, der har fokus på at berolige nervesystemet. Mit navn er Lærke Theodora, og jeg vil tage dig med på en rejse gennem denne guidede meditation, hvor du kan lære at få ro på dit nervesystem. Start med at finde dig rigtig godt til rette. Du kan enten vælge at sidde behageligt, måske med et tæppe hen over dig og en god pude i ryggen, eller du kan vælge at ligge ned. Find et sted, hvor du kan være i ro og føle dig tryg under hele denne meditation. Og når du er klar til det, kan du langsomt lade dine øjne lukke fuldstændig i. Begynd med at rette opmærksomheden mod din krop. Mærk, hvordan din krop støtter dig lige nu. Mærk, hvordan underlaget bærer dig. Stolens sæde under dig. Gulvet under dine fødder, eller måden din krop hviler mod sofaen eller madrassen. Nu inviterer jeg dig til at lægge opmærksomheden på din vejrtrækning.
Du behøver ikke ændre noget. Bare mærk, hvordan luften bevæger sig ind og ud af din krop. Mærk luften, der kommer ind gennem næsen. Måske koldere på indåndingen. Mærk den varme luft, der forlader kroppen på udåndingen. Hver udånding giver kroppen en mulighed for at give lidt mere slip. Måske vil det føles som en støtte for dig at lægge mærke til måden, hvorpå din mave bevæger sig blidt. Udvider sig på indåndingen. Og synker på udåndingen. Forestil dig, at din vejrtrækning er som en langsom bølge, der bevæger sig ind og ud.
Forestil dig nu, at dit nervesystem er som en flod. Nogle gange er floden rolig, og vandet flyder langsomt. Andre gange er floden turbulent og strømmer hurtigt. Uanset hvordan floden ser ud lige nu, ved den altid, hvordan den finder tilbage til sin naturlige rytme. Din krop og dit nervesystem arbejder hele tiden for at bringe dig tilbage i balance. Og du behøver faktisk ikke gøre noget aktivt for at hjælpe det. Bare vær til stede og tillad din krop at gøre, hvad den allerede ved, hvordan den skal gøre. Lad os nu invitere kroppen til at hjælpe med at finde ro. Start med at mærke dine fødder. Mærk, hvordan de forbindes til underlaget. Hvis du vil, kan du forsigtigt presse fødderne ned mod gulvet. Bare en smule. Og derefter giv slip. Flyt opmærksomheden til dine hænder.
Hvis det føles rart, kan du lade dem hvile på din lår eller i dit skød. Mærk deres kontakt med kroppen eller med underlaget. Du kan prøve forsigtigt at knytte hænderne og derefter langsomt give slip. Mærk dit ansigt. Og lad din opmærksomhed glide hen over dine øjne, din pande og din kæbe. Hvis du bemærker, at der er spændinger, kan du invitere de områder til at blive lidt blødere, hvis det føles muligt. Hvis ikke, er det også okay. Forestil dig nu, at din krop taler til dig gennem dine fornemmelser. Måske er der varme et sted. Kulde et andet sted. Måske mærker du tyngde, lethed eller noget helt andet. Der er ingen rigtig eller forkert følelse her. Bare giv dig selv lov til at mærke dine fornemmelser og hvordan kroppen taler til dig. Alle de fornemmelser, du oplever, er kroppens måde at regulere sig selv på. Selv hvis du oplever uro eller anspændthed, er det din krops visdom, der arbejder for dig. Den prøver at finde vej til ro og balance.
Lad nu din opmærksomhed brede sig ud til hele kroppen. Fra toppen af dit hoved, ned gennem skuldrene, brystet, maven, hofterne, benene og helt ud til fødderne. Forestil dig, at din krop er som et træ. Dine fødder er rødderne, der strækker sig dybt ned i jorden og giver dig stabilitet. Din krop er stammen, solid og stærk, og dine arme og hoved er grenene, der strækker sig mod himlen. Du er forbundet til jorden under dig og omgivet af luften omkring dig. Du er støttet lige som du er. Læg mærke til, hvordan din krop og nervesystem aktivt arbejder for at bringe dig tilbage i balance. Nu hvor du har skabt et rum fyldt med ro og mulighed for, at kroppen og nervesystemet kan gøre det, de er allerbedst til. Og du behøver ikke at gøre noget for at hjælpe det. Bare vær til stede og mærk trygheden i, at din krop ved præcis, hvad den skal gøre. Og at dit nervesystem nu skifter over til at være i ro, hvile og fordøjelsestilstand. Du kan hjælpe kroppen lidt på vej ved at tage nogle gode, dybe vejrtrækninger ind gennem næsen og hold vejret et øjeblik, inden du så langsomt puster ud, måske med et lille suk. Og bare slap fuldstændig af. Og hvis du oplever, at der er tankemøller, som begynder at fylde mere og mere, nu hvor kroppen har fået arbejdsro til at finde tilbage til sin naturlige balance, så kan det måske hjælpe at sige til dig selv: jeg er tryg. Jeg er i sikkerhed. Det er trygt og sikkert at hvile her i denne behagelige, afslappende tilstand. Vores hjerne er designet til hele tiden
at passe på os. Det er dens allerfornemste opgave, imens vi bor i denne krop. Og nogle gange, hvis man bærer på noget traumatisk, som man har oplevet for rigtig lang tid siden, så kan hjernen godt have svært ved at finde tilbage til en rolig tilstand. Hvis du oplever, at du konstant screener dine omgivelser for fare, og du er bange for at lade andre mennesker komme tæt på dig, så kan det måske hjælpe at sige til dig selv, lige nu og her, at alt er præcis som det skal være. Jeg er tryg. Jeg er i sikkerhed. Og uvisheden er det uudforskede land, der indeholder så mange spændende nye muligheder. Og der er intet at frygte. Du kan nu langsomt begynde at vende tilbage til rummet omkring dig. Tag et øjeblik til at takke din krop for at have hjulpet og støttet dig til at komme tilbage til en naturlig, rolig tilstand. Og husk, du kan altid vende tilbage til denne guidede meditation, hvis du har brug for at skabe mere ro og tryghed i din krop. Læg nu mærke til lydene i rummet. Fornemmelsen af underlaget under dig. Og måden din krop føles på nu.
Tag en dyb indånding og en langsom udånding. Når du er klar, kan du åbne dine øjne og vende tilbage til din dag. Tak, fordi du tog dig tid til at være med dig selv.